Velkommen til den legendariske Café Stop. Vi i Tabo har lavet et nyt produkt. Det er Power Shower energidrink. Den er pissegodt. Den smager skide godt. Den smager pissegodt. Men den smager også pissegodt. Men man kan også lave en perfekt drink med dem her. Prøv at se her. Her er en bucket. Lidt whisky. Så skal der et par stykker af dem her i. Lidt cola. Og her har vi cola. Tak. Her er en bucket. Og hvis din sommer den skal være perfekt, så er det den, du drikker hele sommeren med Power Shower.